Fik hun den med? Nej, den tager hun kroppen med den der. Den der lever sgu. Nå, det kroppen. Ja. Den ligger lige der. Nu er jeg i hvert fald død. Åh. Der er ikke mere der i. Oppe i hjørnet, så er det nemt at få fat i. Det er hvordan det står klart nu. Ja. Det er som sagen lige kommer til, som bliver fat i handen. Den skulle da ikke være svær til at holde i. Så er den i kroppen igen. Mm.